service her. Klam. Og Scott og Stram og Service dræber de i dag vandmænd. Og nu skal I lige i vand, fordi vi skal lige hen og have et interview af vandmænd. Ja, det gør I bare du. Det gælder om at finde. Og lige nu står de og kaster vandmænd efter os. Nej, jeg gør ikke. Find nu de fucking. Det var alt for os i dag. Vi ses til TV-nyheder.